Giv mig æg! Giv mig æg! Nej, lad mig nu være. Jeg stikker. Nej, jeg kan ikke gøre det. Nej, jeg kan ikke gøre det. Jeg har mobil. Jeg har øl. Hvad laver du, Thomsen? Jeg spiser æg. Hvorfor? Spiser du herude? Fordi Andreas, han vil spise den. Nå. Han jagter mig. Han vil spise min æg. Jeg kan følge min IQ falde. Det er simpelthen mærke, hvor dum jeg bliver af at høre på det der. Hun ligner bare en trold, ligner. Ja, det gør hun. Nej! Du gør det ikke. Jeg slår dig ihjel. Jeg prøver at fortælle mig, at det er... Dem alle sammen. Der er ikke nogen, der er seje i det lort. Selvfølgelig. De er røvsøje. Kugle af nogle røvhuller. Jo, jeg blev nødt til at elske Mads Glea. Jeg er fan af ham på Facebook, mand. Det er jo sløj hos og VVS-lærling. Det er måske det dummeste, jeg nogensinde hører i. Ja, så kunne jeg jo komme med på Paradise Hotel. Det her, det er resultatet af, at Nick han ikke kiggede sig for forleden. Så var der sådan en masse indvold ud af den. Men du er min værste enemy. I will defeat you. You will reinsist. Do you have pie, Beth? Pie? Oh my god, what kind of pie do you have, Beth? Good pie. Good pie? Hey, pigeon pie? Yes. We will fix you. Det var det bedste. Hvad var det bedste under indspilningen? Ja, det er egentlig kun det Daniel, undskylder til, for han var nemt så gad at reagere på det lort. Tak, Daniel. Vi er de to søde bagved. Var det noget godt? Jo, det var fint at føle, at man laver det, noget. Det var for sindssygt. Eller... Jeg har både punkt. Okay. Ikke i morgen. Ja, Christian Bunde og Thomsen nåede. Christian Bunde har lige kørt i bil, han ikke? Jeg ved ikke, hvad fanden Thomsen er. Ja, hvad fanden er Thomsen? Har Thomsen overhovedet brugt trummer ud? Han er vist i gang. Nej. Så han Hvad fanden gør han så med trummer? Jamen Bunde ikke lige kører. Han kommer tilbage om 20 minutter. Nå, okay. Bunde skal bare lige pakke. Eller nej, kabinet hedder det, tror jeg. Tænk os lige, hvad fanden? Det er lige en lort, da vi kom, og det ser bedre, ikke bedre ud nu, end ja, da vi kom. Altså, så jeg tror sgu ikke. Jeg har fulgt min profession og renset det lukker. Ja. Det er jo, hvad jeg kan. Har du renset det? Det er, hvad jeg gør. Det er det, der er mit arbejde for lort. Jeg er lokumsrenset. Ja, det er det, man altid fik at vide. Hvis man ikke kunne blive andet, så kunne man blive lokumsrenset. Nu er jeg blevet det. Det er også rigtig gang, man tænker, hvis man kunne uddanne sig. That's what I do. Hvad er det fedeste, ved at være... Jeg går rent der, hvor de andre skider. Hvad er det fedeste ved at være lokumsrenser? Alt. Det er, der er nok ikke noget bedre arbejde. Det er sgu meget charmerende. Hvad tjener du så på at være det? Skoer du meget på det? Ja. Ja. Pide røvhuller, jeg hader alle sammen. Nok de mest nederen mennesker, jeg nogensinde har mødt. Jeg skal have nogle stikker. Jeg er færdig med en røvsyg tur, det her. Det kan jeg ikke lide ham længere. Vi var lige så glade for Christian Bunde. Han er stadig verdens bedste mand. Videre til Aarhus, Aalborg og Nyhavn. Det skal Christian Bunde ikke se det her. Det skal så meget redigeres ud. Og der er ligeledes... Hvordan skal jeg skaffe 350 kroner? Det kan jeg heller ikke lide. For helvede. Det er så... Jeg har ikke engang penge nok til busbilletten, når jeg kommer til Aarhus. I må ud og sælge jeres krop nu. Yes. Andreas, hvad synes du så efter at have hørt det første nummer med Trepanated? Jeg har lige sagt, at vi ikke kan spille musik. Det står jeg fast ved. Nå, vi kan godt finde ud af at drikke bajer i det mindste. Nå for sandt. Det er helt sikkert. Det er faktisk det værste nummer nogensinde. Det er jo godt, han kunne rette alle de fejl. Hvorfor mener du det dårligt, Jesper? Det er fordi, det er så kedeligt. Der er ingen dynamik i det, og forsangen lyder helt ens. Og man kan bare høre, at der er så mange fejl i gitaren. Næste station, Fredericia. Altså, hvad mener du om kompositionen? Jeg synes, at det er den mest kedelige komposition, jeg nogensinde har hørt. Det hele kører bare sådan A, B, C, D, E, F, G. Der er jo ingen variation. But the north of the dune of sound deep on human abomination. I scream the sounds of bloody war. Deep on human abomination. But the north of the dune of sound deep on human abomination. I scream the sounds of